Ann og Anders fra Aalborg købte 3 par Nike-sko fra coolnikeshoes.com. Men Nike forlanger, at Ann og Anders skriver under på, at de har overtrådt piratkopiloven og kræver 3.500 kroner i destruktionsgebyr. Ann og Anders nægter, så nu vil Nike hive dem i retten. Det er lidt forvirrende. Hos Nike der har man gennem hele forløbet sagt, at Anders og Ann Christensen har overtrådt loven. Men Skat mener, det er okay at købe piratkopier, hvis du tager det med i din kuffert. Her på Basta har vi talt med 3 forskellige eksperter, og de er alle sat ind i Ann og Anders' sag. Hør her, hvad en af dem siger til vores journalist. Hej. Kan du ikke lige forklare mig, er det ulovligt eller er det lovligt at købe kopivarer til sig selv i Danmark? Hvis man importerer kopivarer til Danmark til sin private brug, så er det lovligt. Nikes advokat kræver, at det her søskende par underskriver en erklæring på, at de har overtrådt piratkopiloven. Kan han godt kræve det? Nej, en advokat kan ikke kræve, at modtageren skriver under på noget som helst. Og hvis man som forbruger mener at købe kopivarer til sin private brug, så skal man selvfølgelig ikke skrive under på noget. Så skal man fastholde og dokumentere, at det er en import til privat brug. Okay, det er altså lovligt at købe kopivarer over internettet, og Ann og Anders Christensen er heller ikke det eneste, der har mærket til Nikes hårde fremgangsmåde. Vi har søgt aktindsigt hos Sø- og Handelsretten, og her viser det sig, at der inden for de sidste 3 år har været 27 sager. Der er dog aldrig faldet nogen dom. Langt de fleste sager ender nemlig med, at Nike får presset et forlig igennem. Nike indrømmer selv, at de har mere end 800 sager om året, og får altså lukket munden på langt de fleste købere. Lad os lige se, hvad Forbrugerrådet siger til det. Hvad synes I om firmaernes fremgangsmåde over for forbrugerne? Altså, nogle af de eksempler, vi har set i hvert fald, de er meget skræmmende. Og det er klart, at firmaerne satser simpelthen på at gøre folk bange. Og det synes jeg faktisk er uetisk og klart på kant med, hvad der er god advokatskik. Og lad os lige høre, hvad advokaternes egen brancheforening siger til den hårde tone fra Nikes advokat. Altså, vi har jo et regelsæt, som definerer, hvordan advokater skal opføre sig. Og det gælder selvfølgelig også for de advokater, som inddriver til godehavender. Og vi vil ikke have advokater fare hårdere frem, end regeltilsætte tillader. Og de må heller ikke fare hårdere frem, end situationen giver anledning til. Lad os lige slå det helt fast. Det er lovligt at købe kopivarer til eget forbrug i Danmark, både på rejser og over internettet. Nike kan ikke kræve, at du skriver under på en erklæring om, at du har overtrådt piratkopiloven. Og Nike kan ikke afkræve et gebyr for at destruere nogle sko. Tilbage til Ann og Anders Christensen, som jo tog turen fra Aalborg for at se deres sko hos Nike. Anders, jeg synes ikke rigtigt, du har nogen sko i hånden. Nej, de kunne ikke finde dem derinde. Så indtil videre ved I faktisk ikke, om det er kopivarer, I har købt eller ej, for I kan ikke få lov til at se dem. Præcis. Hvad synes du om det? Jamen altså, det bliver jo sådan lidt forbrugeren, der betaler prisen for Nikes, altså de store mærkers kamp for at komme piratkopier til livs. Og det er nok også lidt det her, den sag er blevet til. Det er en principsag, kan man sige. Fordi et eller andet sted, så er det deres ord, der vægter højere end vores. Jeg forsøger nu at få fat i Nike for at få en forklaring på, hvorfor de hiver Ann og Anders Christensen i retten. Men de siger, at det kun er hovedkontoret i Holland, der kan udtale sig. Mens vi forsøger at få hollænderne i tale, skynder den danske Nike-chef Ole Jensen sig op til Ann og Anders i Aalborg. Det samme gør vi for at høre, hvad hans uanmeldte besøg gik ud på. Hej. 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 Det var her, de kom på uanmeldt besøg og satte sig ved køkkenbordet. Hvad var det, der skete i går? Jeg blev ringet op klokken 2:15 af Ole Jensen fra Nike Danmark, der spørger om jeg er hjemme, og det svarer jeg selvfølgelig ja til. Og så siger at han er hos mig om kvarter, så kan jeg se de sko, vi vil se i lang tid. Og Ole Jensen fra Nike har åbenbart ikke opgivet at få Ann og Anders til at skrive under på den erklæring, hvor de erkender at have overtrådt piratkopiloven. Hvor han så bliver ved med at sidde og komme med en masse facts, der skal få mig til at underskrive de papirer, som jeg ikke vil, som jeg sagde fra starten af. Men Ole Jensen giver ikke op, og resultatet bliver, at Ann og Anders Christensen skriver under på, at Nike må destruere de falske sko mod at få 3 par nye. Føler jeg presset til at skrive under? Ikke føler os presset, men altså, vi kan da se, at det er en nem måde at få afsluttet sagen på. Altså, han bliver jo siddende, selvom vi har sagt en 3-4 gange, at vi ikke vil skrive under. Og så til sidst, så er det jo nærmest rent bestilt med sko og det ene og det andet. Hvad er det for en mand, der sidder her i går? Jamen, det er da helt tydeligvis en mand, der forsøger at få reddet det sidste på målstregen. Nike dropper også anklagerne om overtrædelse af piratkopiloven, ligesom de også opgiver at hive Ann og Anders i retten. Og det er sjovt, at han først kommer efter, at han har fået at vide, at I er gået ind i sagen.
Så på den måde kan man sige, så kommer han jo lidt med en skjult dagsorden og snyder et stort ord, men det er vel det, han gerne vil.